Men Jonas, du er en vanvittig dygtig filminstruktør, og du har jo lavet musikvideoer for alverdens personer, inklusive Christoffer og Scarlet Pleasure, Medina osv., og du har også lavet prisvindende dokumentarserie om Suspekt. Men jeg opdagede dig faktisk her forleden ved, at en af mine venner, han sendte et af dine Instagram-posts til mig over direct message. Og på det her Instagram-post, der stod Digital Social, og så stod der en liste med nogle navne, som du skulle gå live med på Instagram. Ja. Og det var igen navne som Christoffer, det var Lucas Graham, det var Mikkel Hansen, det var politikere som Helle Thorning og Lars Løkke. Og jeg tænkte, wow. Altså, jeg tænkte, what? Hvem er ham der lige? Ja. Og så tænkte, ham vil jeg for det første gerne tale med. Men så tænkte jeg også, hvordan er du endt med ligesom at kunne sidde og snakke med de her mennesker? Det er også et godt spørgsmål. Jeg er i hvert fald, jeg er 26 år gammel nu, og har lavet film, siden jeg var 18 år gammel, da jeg gik ud af gymnasiet. Så oprettede jeg min egen virksomhed, som i virkeligheden bare er mit eget navn. Hmm. Og har i dag et lille produktionsselskab, hvor jeg sidder med min producer og min produktionsleder. Og sådan i alt, hvad jeg har arbejdet med, af fiktion især, og musikvideoer og dokumentar, har jeg arbejdet enormt tæt med mit hold for at hele tiden ramme unge mennesker. Mm-hmm. Det er sådan et rum, jeg godt kan lide at træde ind i, fordi det er så fanden svært at ramme unge mennesker. Og i takt med, at jeg også selv sådan begynder at føle mig bare en lille smule ældre fra hver år, der går, kan jeg godt se, at jeg skal koncentrere mig mere og mere for at være i tråd med sådan, okay, hvad sker der lige, når man er 18 år nu? Eller hvad sker der, når man er 15 år eller 12 år? Og på den rejse har jeg været så heldig at komme ud og tale med en masse unge mennesker i foredrag og workshops og lektioner. Mm. Og det er sådan noget, jeg har lavet sideløbende med, jeg selv har instrueret og lavet diverse sådan medieproduktioner. Så jeg har altid haft lyst til sådan at lave interviews, og jeg har altid haft lyst til at lave dokumentarer, hvor man fortæller nogens historie til nogle andre med det i baghovedet, at inspirere nogen til at gøre noget anderledes eller se anderledes på deres liv. Og da coronaen så ramte, så jeg pludselig den her mulighed for, at det jo nu har jeg pludselig alle de her mennesker til rådighed, fordi at ingen laver noget. Så alle dem, som jeg sådan på den ene eller anden måde havde formået at prikke lidt til i løbet af de sidste år, og sådan på en eller anden måde var kommet lidt tæt på bare på et tidspunkt, dem kunne jeg pludselig lave en aftale med nu. Og pludselig kunne jeg, hvad skal man sige, spørge om deres tilbud om at arbejde sammen stadigvæk stod, og så kunne jeg hive dem ind i det her. Så det jeg helt konkret gjorde til dem, der ikke har set det, det er, at jeg omlagde ligesom min ret ukendte Instagram-profil til at blive en læringsplatform, hvor jeg hver fredag inviterede henholdsvis 10 eller 12 store danske navne, journalister, kunstnere, instruktører ind og talte live med mig omkring det at bruge tiden derhjemme fornuftigt og kreativt og om ikke at gå i stå. Og det har jeg så brugt den sidste måned på, og er så færdig med nu. Men kan se, sådan, når du spørger, hvordan nåede man lige dertil, at det kunne lade sig gøre, så kan jeg se, at det, der gjorde, at det kunne lade sig gøre, var, at det var en ung fyr med en meget sådan naiv idé og drøm om, at det kunne da være meget sejt at samle Lars Løkke Rasmussen eller Thorning Schmidt på sin Instagram-profil. Og det kunne publikum ikke stå for, og det kunne dem, der medvirkede, heller ikke stå for. Og derfor så, da der begyndte at komme et follow af folk, der kunne lide det, gjorde det også, at de her danskere, de sagde, det vil vi gerne støtte op om. Det er en god sag. Det må man sige. Det var, du kaldte det en masterclass også. Var det var en masterclass for seerne, men det må også have været altså mega lærerigt for dig at sidde. Altså, det var for det første nogle meget forskellige personer, altså fra Casey og så altså til de hardcore politikere og sådan noget der. Du må have lært meget, altså også bare at sidde. Altså, hver fredag og sidde og snakke med så mange mennesker og bruge så lang tid på og bare og nærmest at lære af de her mennesker, og når de delte ud af deres ligesom viden omkring og deres holdninger. Jamen helt klart. Ja, så lærer man jo også i et land som Danmark, at der er jo meget lav, der er meget kort vej fra at være ultrakendt til at være en almindelig dansker, som jeg anser mig selv for at være. Fordi at jeg kan huske, at Helle Thorning Schmidt blev valgt ind som statsminister, der mødte jeg hende i Irma dagen efter, hvor hun nede og handlede med sit barn, ikke? Ja. Det var ikke engang en bodyguard. Nej, nej. Der var hun lige blevet statsminister. Jeg mødte hende ikke på den måde, vi kendte hinanden. Jeg kan bare huske, at jeg så hende der. Og det siger jo lidt om, hvordan vi i Danmark jo sådan
har parkeret den der dyrkelse af celebrities for lang tid siden. Og et projekt som mit her bekræfter forhåbentlig de unge i, at jamen, hvis du går og drømmer om at blive skuespiller, så sidder Pilou Asbæk altså lige nu også i et sommerhus og røvkeder sig, og alt er gået i stå for ham også. Ja. Så I er ikke så, I er ikke så fjern fra hinanden i virkeligheden. Det handler bare om at gå med sin drøm, ikke?